Jeg har faktisk lige en announcement, jeg gerne vil lave. Som tak for mange gange, for mange års gode stream og så videre, så vil jeg gerne give billetterne til koncerten og hotel. Jo. Jeg har de sidste mange år streamet næsten hver dag inde på Twitch, og det havde ikke været muligt, hvis det ikke var fordi, at mange af jer, I så med derude. Og helt specielt, så er der nogle mennesker, der følger ekstra meget med. Vi har skabt det her lille community inde på Twitch, og nogle af de gutter her, som ser rigtig meget med, dem vil jeg godt give lidt ekstra tilbage til. Lad os lige spole tiden lidt tilbage. For sikkert på måneder siden, det var det, at en kunstner, der hedder Fred Again, som er en af mine hidtil yndlingsartister, fordi han laver så meget fed musik, og der bringer så mange følelser frem i folk, og jeg synes, det er noget af det fedeste. Udover det er der også rigtig mange af mine følgere, som der er blevet mine venner, som synes han også er meget fed. Og derfor snakkede vi om, at da jeg streamede på et tidspunkt, hvor det var, at han udgav de her billetter her, der sagde vi skal have fat i dem, og vi skal til Berlin. Så for nogle måneder siden, der aftalte vi faktisk en tur her. Men jeg besluttede mig faktisk dagen før, at jeg kunne tænke mig at give den her oplevelse til de drenge her. Fordi de drenge, jeg har med på den tur her, er nok nogle af dem, som har fulgt allermest med på min kanal og mine streams. Og har været der de sidste mange år og har været inde på streamsene hver dag. Deres støtte har været så loyal, som noget kan blive. Så derfor tænkte jeg, jeg gad godt at give dem den oplevelse. Men de vidste ikke selv, at jeg ville give dem den oplevelse her. Så turen er startet ud med klokken 6 om morgenen. Jeg er møj træt. Jeg skal have noget morgenmad. Jeg har knap nok selv fået øjne. Klokken er 6 om morgenen. Vi skal køre til Berlin. Det er cirka en 10 timers køretur, som vi også kører i min elbil, som faktisk endte med slet ikke at koste særlig meget. Rigtig, rigtig billig tur til Berlin, lad os sige det sådan. Jeg får pakket mine ting. Jeg kommer ud af døren og kører ind til gutterne her for at hente dem. Men de ved ikke endnu, at den her tur her, den ikke kommer til at koste med en eneste krone, fordi jeg betaler det hele. Vi får pakket bilen. Vi sidder lidt trængt, fordi at, vi er sjovt nok 5 mennesker i en Tesla, så det er ikke lige frem med den mest komfortable tur. Men vi får kørt afsted med høj energi og høj fart, og vi har faktisk vores første ladestop i Haderslev, som er tæt på grænsen. Og vi fik også købt lidt snacks og lidt lækkert. Det er en Monster, 5 mælkesnitter og en corny bag. Hvad med dig, Tia? Hvad skal du have? Sådan 4 XML. Jeg tænkte også, at det var en perfekt mulighed for lige at fortælle gutterne, hey, jeg har en lille overraskelse til jer. Vi er på vej til dig. Fred Again. Og så Tia. Du zoner lige ud. Jeg har faktisk lige en announcement, jeg gerne vil lave. Som tak for mange gange, for mange års gode stream og så videre, så vil jeg gerne give billetterne til koncerten og hotel. Okay. Okay. Lad os se, jeg kommer afsted. Ja. Satan! Jeg synes, det er noget af det fedeste, at jeg kan give noget tilbage til nogle af de gutter her, som ser rigtig meget med på mine streams og har hjulpet mig igennem tykt og tyndt. Når jeg har været rigtig glad, når jeg har været rigtig ked af det, så har de været der hver dag på min stream. Det var ligesom min måde at sige tak til dem på. Jeg synes, at den tur, vi har været på, har været nok noget af det mest oplevelsesrige, jeg har prøvet længe. Og jeg kan anbefale så mange af jer at tage på sådan en udlandstur, hvor I kører et eller andet sted hen, opleve en koncert, opleve noget kultur eller et eller andet, fordi det har hidtil været den sjoveste tur, jeg nogensinde har været på det her. Den her vlog her, den har jeg selv redigeret, fordi at normalt har jeg edit os på, fordi at der er nogen, der er bedre til klippen end jeg er. Jeg gad godt at sætte mit personlige præg på den video her. Det her, det er en af mine mere personlige videoer, fordi at jeg blev rigtig fuld. Følelserne kom ud på tøjet. Jeg har ikke været i gang med at klippe den her endnu, men jeg har haft så god mavefornemmelse, da jeg har optaget den vlog her. Så jeg håber, I vil se den til enden. Jeg håber, I vil smide videoen en like, fordi der er blevet brugt rigtig mange penge og tid på den video her. Husk at så op til kanalen. Forresten, min nye sang kommer også ud den 22. september. Tryk på linket ned under pre-save den også. Det betyder meget for mig. De fik også lige lov til at høre den i bilen på vejen hjem. Jeg har ikke så meget mere at sige. Nyd vloggen. Pas på dem, der er der for jer. Se, jeg allerede har luren, så skal vi selvfølgelig til Fred Again. En af de fedeste DJ's, der er lige nu. Han er ikke mere producer eller et eller andet? Han er alt muligt mand. Han er reality-deltager. Tarn. Endnu et pitstop. Endnu en Tesla-lader. Det er det andet ladestop, det her. Ja. I Tyskland. Ja. 200 km i timen af autobahnen, det var skide sjovt. Men nu har vi fundet en Burger King. Vi fik en team fra Berlin. De lavede lidt strukket benene. Hej kamera. Vi har ramt den ondeste burger. Den er plantebaseret med herbs. Koster kun 6 euro for det her. Det er hvad? 45 kroner. Altså fordi deres mad smager så dårligt alligevel. Det smager bare det samme. Så er vi eddermænd med ankommet til Berlin. I dag, så skal vi besøge den her haunted building. Jeg fik med, at smart. Hvordan er det på dansk? BF Lifestyle Merch.
Fik jeg så guldkortet? Jeg fik guldkortet. Den er ramt. Okay, huge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvad sker der? Udsigt. Huge. Det er toilet. Hvad er der? Så er det bare bad? For fuck, er det to lokale? Sygt varmt i Berlin i dag. Det giver ingen mening. Fuck, det er sådan den 22 grader i morgen. Det er sådan den ene dag, hvor der bare er booming. Jeg kan godt ikke have det her kamera med ind til koncerten, så jeg kan desværre ikke følge med. Men så er det jo godt, jeg har en løsning. Tag det her med ind. Det må man godt snige med ind, nemlig. Så det her, det bliver liggende i bilen. Og nu skal vi ud og have en masse mad, øl, og så skal vi til koncert. Ja tak. Fuck, man får lige alt bare bygning er bare fucking en fucking UFO eller noget. Et fucking rumskib. Så mangler vi bare en Berlin-døner, mand. Der er lige en kongemelding her, og det er, at vi skal have en rattler. Hvis man er på skiferie, så prøver man dem her. Det gør man. Man plejer også bare på restauranter, der plejer de bare at blande Sprite sammen med øl. Det lyder fucking ulækkert, men sukker og bajer, det er fandme lækkert. Så vi køber en kasse med 5 i. Men hvorfor har de ikke, håndplukis? Ja, det plejer vi da. Vi har de store der. Som 6 normalt. Jeg skulle nok spise en ekstra. Jo, passen med. Det er sådan en boks. Huge. Satan. Den her ser huge nok ud. Ja, hvor er den? Jeg prøver den. Jeg får lige en is. Skål. Fuck, den er god. Det var sådan en lækker, lækker øl. Jamen, det er sådan en øl, der lige har, det er sådan en Sprite, der lige har en snært af bajer. Mwah. Så skal vi komme ind. Okay, sindssygt. Bang. Så er der bare kæmpe floor, så skal chefen stå deroppe og spille. For så er der sådan en miniscene også ind i midten. Ej, det bliver fedt det her. Fucking konge. Fuck, den er huge, den her hal her, mand. Du stomper lige og ser bider kl. 12 om aftenen. Vi er i gang med at lave en vurdering af, hvad vi skal have. Priserne på menukortet er rimelig peberet. En vodka Red Bull koster 10 euro. Men vi kører planen her, fordi i Tyskland er det selvfølgelig stor øl. Vi kører 2,5 liters øl, og så kører vi en vodka mix, altså vodka Red Bull. Bunder vodka Red Bull. Gør det på under 20 sekunder, så er vi i gang. Sådan øl i hvert fald. Det er fandme plan. I dagens største el. Vi fik bestilt, men hun spurgte om ID. Jeg er lige fyldt 22. Du er tørstig. Ja, for helvede, vi skal i gang. Vi har lige aftalt, den første er din bunder. Ja, skål, klar. Skål. Ja, I behøver ikke at bunde, hvis det er øl, det der. Ej, det er koldt. Satan! Og jeg har fået jægermeister. Satan! Den er fucking kold! Der er lige to landsholdsskutter derovre, mand. Homies. Ja, ja, ja! Vi står i... Hvad fuck sker der? Står. Så er det problem, vi har 4 tomme kopper. Og de skal fyldes op. Men fuck mig, jeg kører en lang. Altså, man lærer at sætte pris på Royal Arena, hvor godt et arrangement det er. Fordi det er vildt. En indgang, kæmpe bottleneck, og bar og indgang er i samme område. Jeg kender godt din trick, du skal ikke holde min øl. Nej, der skal du ikke bestemme. Hør her. Mig, Tia og Spritty, vi går ud for en bajer i den her kæmpe crowd. Og står de to gutter her og regner med, at vi kommer med øl til dem. This is a fight on. This is a fight on your own. If you want to make results, you need to fight for it. You feel me? Yes. Yeah, I'm pissed to you. How are we Austria guys doing? Top. We're top. Yeah, it's top. We've been here for like 2 hours. We're out of beer and wine. We want more. But when exactly. The end is coming, we're tired again. Thank you.
fed. Ja, fandme klar. Fuldstændig op og tops lige nu, det er fuldstændig. Jeg er ligeglad, fordi fuck han var god. Han smadrer alt. Og det er nok noget af det mest talentfulde, jeg nogensinde har set. Ej, det er lækkert. Det er fuldstændig sindssygt. Altså, hvordan sådan, jamen, han får alle sådan store musikere til at ligne små børn. Store muskler? Store musikere til at ligne små børn. Jeg har været til Post Malone-koncerter. Du er lige på lidt blandet. Jeg har været til Roskilde og sådan der. Tyler Crater. Tyler Crater, han svinger vitterligt hver en følelse i hver en ryggrad frem i dig. Fuck, det lækkert det der. Altså, min kæreste er ikke engang, og jeg blev nyfødselig. Der var så meget for min kærlighed i den scene. Jeg savner Caroline. Fuck, jeg savner Caroline. Hvem savner du, Tia? Savner min mor. Mål det er at så få billetter til en eller anden koncert. Hvis det ikke er Europa, så tager jeg til USA. Jeg fucking ikke. Det er virkelig bare sådan en feel good moment, og det er sådan, man virkelig bare har brug for at kunne til at være ved sådan en. Fordi det er fucking bare sådan en oplevelse, man har brug for. Vi krammede, vi moshpittede. Der var ikke, hvad vi ikke gjorde til den koncert der. Jeg har aldrig svedt så meget i hele mit liv, som jeg gør til den koncert der, under de helt gode sange der. Fuck, det var dejligt det der. En oplevelse, man tog en deal med dem, jeg elsker allermest. Og elsker jer. Bedste cola, jeg nogensinde har fået. Holy shit. Det var ren cola. Ja. Hak mig ham. Åh. Er det god? Vi skal finde ud af, hvor det sker i Berlin. Skal jeg nu sende en tyk? Det er ham, det er fuck, sker der? Jeg skal have en døner. Der er et mest random døner. I need to bring it to you. I'm a Danish YouTuber.
Oh, here back in Berlin with the gang, you know. Jawohl! These guys told me they were sobering up. I can see they have big bottles of... It's just a Coke, Of the forbidden juice. It was a plan, you know, but plans don't always succeed. Guten heute, Leute. Genau, genau. Guys, ready? 99 Luftballons fliegen über den Horizont. Ich weiß. Jeg har no cap lige fået en periode. Så fik jeg hendes login. Det er super lækkert, fordi så kunne jeg fjerne fravær for alle kammeraterne. Så skulle lige fjerne lidt fravær. Det var sådan lidt i 5 timer der. Det blev rigtig godt. Let's go. Knækket med i dag, mand. Holy fucking shit, jeg blev fuld i går. Det åbner først kl. 11, det der sted der. Vi var på at spise i går, men jeg er næsten klar på at vente på det. Ja, klar på at vente. Fuck, det var en god billig. Jeg kan godt lige prøve et andet sted. Så må vi jo se, om det bare var hypen, eller om det er fordi, at det bare er standarden, der ligger rimelig solid i Berlin. Nu skal vi hjem til Danmark. Fuck. Vi skulle næsten lige have taget 2 dage i Berlin. Sabens spildet tid kører så langt. Det var worth it, Så? Jamen for helvede, mand. Er du dum eller hvad? Jeg skal lidt flæk gå og handle ind. Satan, vi har været flæk gå og forhandle ind. Lidt grænsehandel på vejen hjem. Det var lidt lækkert. Vi ses. Tak for denne gang. Godt, du kunne komme med. Vi ses på stream. Det gør vi. Vi ses på Discord. Ja. Nu skal vi i byen. I Vejle. I Vejle. Skal vi på temabar, og så øge skibshornet. Skal hænge i luftet. Prate. Hvor kom du fra? Så er vi havnet hjemme med mig, og har fået smidt mine ting af. Lige for løftet dem op. Nu skal drengene aflevere os ude i Vestbyen i Aalborg. Var det god tur, boys? 100. Ja, yeah. Ja. Kæmpe tur. Var det god koncert også, James? Ja, yeah, ja, yeah. God køretur. Mere øl. Eller... I skal i byen nu i Aalborg. Måske. Jo, det sker. Ja, fandme ja. I hope you enjoy your stay. It's good to have you with us, even if it's just for the day. I hope you enjoy your stay. Damn. Tak for den gang, gutter. Selv tak. Vi ses i morgen. Nu skal vi i byen, og vi ses. Yeah.